Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Så vi skal i gang med den 15. december, hvor vi skal åbne en låg her. Og vi skal åbne her en lille pakke, der står 15. december. Og vi åbner. Og bagpå står der: vidste du, at man i midten af 1800-tallet, særligt efter 1864, benyttede julen til at hylde den nationale? Derfor pyntede man op med dannebrugsflag, trommer, trompeter og julepynt i rød og hvide farver. Det vidste jeg heller ikke. Nå, men så lærte man lidt af det. Nå, vi skal skrabe, og som I kan se, så har den en lilla og gul farve. Så lad os gå i gang. Hvis I kan høre noget brummen, så er det min Mac. Nå, ja. Hvis I kan høre også noget brummen, så er det på grund af min mave snakker lidt. Jeg får lidt spicy til aftensmad. Jeg får lidt sådan krydret mad i dag. Den snakker lidt. Jeg har fået en engel. En engel. Og det har jeg ikke fået endnu. Så det er 100.000 kroner. Ja. Så lad os gå videre. Så skal vi i gang med den her julekalender. Og ja, vi skal finde den. Den er heroppe i hjørnet, som I kan se. Yes. Og lad os gå i gang. Og ej. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Et juletræ mere? Hold da. Så er der 4 juletræer til 1 million. Fedt. Så er der kun 6 tilbage, indtil jeg har vundet 1 million. Men jeg tvivler. Så er det chokoladekalender med Minions. Og ja. Det er jo fra den anden ende, den her ende af. Så lad os åbne. Og det er et juletræ. Ja, det kunne jeg spise på en mundfuld. Hvorfor bed jeg den over? Så har vi en Minions her. En ny Minions. Rigtig, rigtig fin. Jeg kender ikke alle dine der navne. Der findes millioner af Minions. Hvis man ser en af Minions-filmene. Så ja, lad os gå videre. Så. Prikket over i'et. Nordtiks julekalender. Igen. Og lad os ikke spille mere tiden. Og den 15. december er her. Yes. Lad os åbne. Åbne og læse. Og der står altid noget på låget, og jeg vil skrive ned, hvad der står. Så lad os gå i gang. 15. december. Finsk lakrids. Finsk. Jeg troede, det var fin lakrids. Men det var ikke fin lakrids. Finsk lakrids. Mild. Hold op. Finsk lakrids. Overtrukket med mælkechokolade og lakridspulver. Hold op.
Det ligner sådan noget tyrkisk peberagtigt noget. Så... ja. Mild tyrkisk peber smager det faktisk af. Den var rigtig god. Rigtig god og meget mild. Og ja, jeg glæder mig til at smage flere varianter løbende. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Til vi ses igen. Hej hej. Hej og velkommen. Hej mand. Og ja, der er nogen, der distraherer mig lidt ud over min mave også. Den snakker. Og vi skal åbne.